Ja, god aften og velkommen til denne, hvad skal vi sige, lille come together. Her står vi på dampradioen, eller i hvert fald tæt på, og vi skal snakke med nogle mennesker omkring, hvad de laver. Og jeg står her med den første, Lars Bang. Og hvad laver du? Ja, jeg sidder og styrer knapperne i teknik. Ja, kan du fortælle, hvad du har lavet? For eksempel så har jeg jo lavet flere udsendelser. Hitlisten og Fabrik og sådan nogle udsendelser med lakplader, gamle 78. Ja, men det vi jo egentlig står her for, det er jo fordi, at en af medarbejderne, som er her, skal til at slutte, nemlig Peter Larsen, som jeg selvfølgelig ikke er i familie med. Og hvad har du lavet sammen med ham? Det kommer ikke Peter Larsen. Det er jo hans, ja, det er jo faktisk slutningen på hans tid her på Dampradioen. Ja, han har jo været en redaktør på Dansk Redaktion, kan man sige, og der har jeg været tekniker, og jeg har haft store ære. Og ligeledes på Heavysvinget, og den har lavet nogle stationskendinger, som vi selv synes var ret geniale. Og jeg må sige, Peter han har været stabil medarbejder. Ja, hvad er din mening om ham? Ja, hvad? Ja, Peter han er en flink fyr, og jeg tror også, han bliver svær at undvære her på radioen. Jeg bliver endelig ved. Men kort tid, og det er jo ikke ting, man skal. Ja. Og så er der også en god. Ja, så lige her til sidst. Har du en hilsen, du vil sige til ham? Ja. Jamen, jeg vil bare sige, Peter, det har sgu været fedt, og vi håber, at du vil tilbage og måske levere nogle plader til os, eller komme op og lave et eller andet sjov. Så Peter, du må sgu have det godt, og vi håber at ses. Ja, så kan vi ikke andet sige andet end tak til tekniker Lars Bang. Ja. Goddag, og endnu en gang velkommen til Dampradioen. Lige nu står jeg her med en anden mandsperson, som ved navns nævnelse hedder Kim Frederiksen. Og Kim Frederiksen, du er jo også tekniker, som den før nævnte Lars Bang, som vi har set før. Kan du lige prøve at fortælle, om du laver det samme, som han gør? Det gør jeg ikke. Hvad laver du så? Jeg er jo småer. Okay. Hvad laver du andet? Og så laver jeg studier her. Mere? Ja, det synes jeg ikke, vi skal høre mere om lige for øjeblikket, men det vi skal høre om, det er jo, hvordan har du det her oppe på Dampradioen lige for øjeblikket? Hvad skal jeg sige? Ja, altså, lidt træt, ikke? Og det er de andre også. Derfor så... Aha. Men altså, nu har du jo haft chancen til at arbejde sammen med mor. Nu skal du huske, at du skal passe på, hvad du siger, fordi jeg står lige i nærheden, ikke? Og vi står på en trappe, hvor der er temmelig langt ned, så jeg ved ikke, hvad synes du om at arbejde sammen med? Rolig nu. Ej, ja, det er da meget hyggeligt. Ja, en mand af få ord, kan vi høre. Men Kim, lige her til sidst, har du en hilsen, som du vil sige til mig? Jeg vil da bare sige, at Peter snart ud at fyre ham, så må du komme med damp. Det bliver sgu svært, for der er dampradioen lukket. Men jeg skal sgu gøre mit bedste, du. Men Lars, så må du gøre det inden du møder, fordi vi har problemer. Ja. Når du står op, så får vi lavet ting så hurtigt. Det er jo det. Så det var vendt tilbage hurtigt. Det er jo det. Det var de sidste ord fra Kim Frederiksen. Vi siger tak og tilbage til studiet. Hvorfor er det, du ikke må gå i seng med en røv og klør?
Fordi så vågner du op med en finger, der lugter. Take 4. Det er jo det. Men hvad kan vi sige andet end, at vi faktisk muligvis nok er klar? Jeg ved ikke, hvad du siger. Ja. Det er jeg. Jeg er også klar. Du skal have knappen, jo. Og du skal også have den der bil. Når jeg skal trykke så igen, ja. Ja, så skal jeg så sådan her. Det finder jeg. Så kan jeg bare okay, så trykker jeg. Så kan jeg kun sige... Ja, god aften og velkommen til dagens rubrik. Hvem kan lave det mest irriterende? Shit, det er runger igen. Okay. Jeg tror lige, vi skruer lidt ned her. Jamen, så er vi klar. Og så kører vi. Og så sker det nu. Jeg har ikke set skidt her. Tænk, at der ikke er en fjernbær på. Ja. Klokken er 17. Du tog ind på 97,8 MHz. Derfor er Damper-radioen din lokalstation her i Roskilde, der sender frem til 22. I den næste halve times tid, der skal du være i selskab med Joachim O, Frank Lise og undertegnet Peter Larsen i dagens rubrik, som er en præsentation af Damper-radioens udsendelser, og så har vi selvfølgelig også ugens tema. Og ude i teknikken, der har vi Lars Bang. Det første nummer, vi skal have her i Damper-radioens dagens rubrik, der skal vi høre Riding Thumb fra deres plade, som hedder Different Moves, Different Grooves. Nummeret det hedder Do the Boomalone. Klokken om 17. Du tog ind på Nicolas Poulsen. Nå ja, det skal vi. Skal vi bare tage et spot? Det er også rigtig godt klip, der er det. Tænker mig. Ha? Ja, der er frit valg på alle hylder, du. Tak, man. Skal vi tænde igen? Men ligesom bare Du lytter som sagt til dagens rubrik. Her på Damper-radioen, der sender frem til 22. Det er nemlig fuldstændig korrekt, og det er sådan, at vi faktisk kan byde på en masse programmer, og et af dem, det er Gert Sørensens Godt Gammelt. Vi kan også præsentere for lidt folkemusik, og det er selvfølgelig i Folkmix-programmet. Folkmix med Folkmix og Bendekuren. Det er nemlig fuldstændig korrekt, og Folkmix, det bliver altså bestyret af Bente Kure, som jeg lige fik at vide. Men hvis vi kigger her, så kan vi se Eurotech Michael Grønbæk fra 1930 til klokken 20. Klokken 20, det skal vi så ikke sige, at det er Nej, det er lige det. Men vi kan også præsentere for lidt musik fra den tredje verden, og det er selvfølgelig i verdensmusik med Jens Friis. Så kan man spørge sig, hvordan lyder den musik? Ja, det kan man altså høre, når Jens Friis er i studiet. Men vi skal selvfølgelig også en tur forbi kopimaskinen, som præsenterer nogle kopinumre og deres originale, et eller andet, whatever. Ja. Og det vil Brian Christensen. Og kl. 22, der sender vi så aftens sidste udsendelse, nemlig programmet Tak for i aften, bestyret af Nicolas og Lars Bang. Ja. Altså Nicolas Bang og Lars Poulsen. Ja. De to der, som vi ikke rigtig ved, hvem er. Hvor er vi nu? Vi bort, onde satan! Ja, ja, lille hund! Ja, ja! Ja, ja, lille hund! 7 kødben! Hej. Er du der igen? Så, Eli, godt. Godt, Eli. Du lytter som sagt til dagens rubrik her på Damper-radioen, der sender frem til 22. Vi skal blandt andet have Gert Sørensen til at præsentere god gammel rock and roll i programmet Godt Gammelt.